Så var jeg klar, så tog jeg beslutningen, så satte jeg mit hus til salg i Svendborg, kørte til København 10 weekender for at lede efter hus, fandt det her som værende velegnet til at præsentere billeder højt til loftet og atelier i kælderen. Goddag. Velkommen i Galleri Pind. Hvor er det dejligt at se dig. Jeg er kunstmaler Anne-Grethe Pind med eget galleri, hvor jeg præsenterer udelukkende mine egne værker. Men jeg gør det i skønne, private omgivelser. Og i samme hus har jeg også mit atelier, som er stort, lyst og dejligt.